Hej og velkommen til det her nye ting, som jeg håber på, at I kommer til at nyde. Det er en form for Roblox-anmeldelse, hvor jeg vil gå ind på forskellige Roblox-baner og prøve det og spille det osv. osv. og så se om, jamen, er det noget, som jeg kan anbefale folk, eller om det er bare noget, som folk skal gå langt væk fra. Jeg ved godt, jeg er en gammel mand. Og at jeg måske ikke har den helt samme synspunkt med de helt unge versus dem, som er lidt ældre. Så, men det som der er, det er, at jeg finder rigtig, rigtig mange fede Roblox-baner, hvor jeg gerne vil vise det til jer. Det er derfor, jeg livestreamer det og sådan noget. Men de spil, som jeg ikke livestreamer, som eksempel det her, det tænkte jeg på, at jamen, lave en lille anmeldelse på det. Så hvis I har en idé til en bane, som jeg lige skal prøve, så send den ned i beskrivelsen, så vil jeg kigge på det. Og så lad os gå i gang. Det her er et spil, som der hedder My Dragon Tycoon, hedder det. Ja, My Tycoon. My Dragon Tycoon. Og det har man så en lille område, som man kan bygge, hvor man så går ind i en portal. Den portal, den er jeg så gået ind i. Det er derfor, jeg viser nogle klip, som jeg har lavet sammen med en, der hedder Patrick, som jeg også har livestreamet en del gange med nu. Men alt i alt, så køber man så denne her bygning, og så ser man så, at der er en lille hus, hvor man så kan gå ind, og så kan man så gå rundt og opgradere tingene. Her er mit hus, som der er fuldt ud opgraderet. Jeg har spillet det her i 3 dage, og jeg lyver ikke. 3 dage. Og jeg kan godt lide designet i det. Jeg synes, det er rigtig, rigtig cute. Man har sin lille drage her. Den er super, super cute og sådan noget. Og så tjener man så pengene her, som man gør med de her. Den ligner, den er blevet bygget op på samme måde som alle andre tycoon. Med at man kan få en lille bygning at bygge. Men det som der gjorde det, der fangede mig det en lille smule, det var at man kunne købe våben. Våben, okay. Hvad betyder det så? Jo, det betyder at man kan gå ud og dræbe monstre, som der vil gøre at man kan level op. Som jeg synes, det lyder interessant. Der kan godt være en bosser eller en eller anden. Da jeg så fortsatte med det og byggede flere og flere bygninger og sådan noget, og fik nye svær og kom op på anden sal, hvor det var stort set det samme, hvor man også bygger den der, og så fik jeg en økse lige pludselig. Jeg har en hel masse våben her, som man kan gå ind og opgradere, hvis det er det, man vil. Det kan man gøre 4 gange, så har den fået 4 mere skade. Men jeg kunne godt mærke, at nu begynder det altså at blive rigtig, rigtig kedeligt. Specielt det her, hvor man kan, man kan få en farm, hvor man så skal klikke. Nu skal jeg lige våben væk. Sådan der. Og så går du så 23 sekunder, og så vokser den op, og så kan man så trykke på den, og så får man 100 kroner ud af det. Og så er der selvfølgelig Roblox mønter i det, som jeg fortæller bag. Så nu fortæller jeg bare det, som jeg synes, der er okay sjovt. Det her, det er kedeligt. Lige denne her del, hvor man bare trykker sådan her, og så kommer man tilbage, og så høster man. Man får ingenting ud af det. Det er røvkedeligt. Så tænkte jeg, okay, jeg har en svær. Jeg må huske, jeg har en svær. Der må være noget interessant med det her svær, som jeg kan bruge. Okay, så fik jeg så bygget det her område, hvor jeg så kan gå ind her. Okay, nu gik den tilbage her. Sådan der. Nu er jeg her. Og der er en hel masse andre monster. Fint nok, okay. Jamen så kan jeg så kæmpe mod dem der, så kom jeg i level 10. Så åbner den der dør sig. Det er også fint nok, så kommer der nogle nye monster, som jeg så kan kæmpe imod. Det tænkte jeg, jamen det er måske sjovt, men altså, come on. Det er det eneste, man gør her. Man klarer det her, så kommer man hen til level 25, tror jeg nok. Noget, jeg kom, hvad skal her, level 15, så kommer jeg det. Problemet er bare, når man, som sagt, så har jeg ikke kæmpet. I kan se, jeg er level 13, men jeg har købt alt, og jeg mener alt, hvad der er i spillet. Hvis jeg gerne vil købe Roblox mønter, eller hvad de hedder, in-game køb, så vil det her koste
så meget. Alt tingene koster sådan cirka 100 til, nu flyver jeg lige op, fordi det her det er selvfølgelig det, som jeg har købt, 70. 100, den er blevet dekoreret overalt med, at du kan købe, at du kan købe de her in-game køb ting. Den koster 0, det gør den ikke, det er en fejl i spillet, den koster 100. Og så flyver vi lidt længere op. Det her det er aller sidste ting, man kan købe. Det er, jeg får vinger til min drage. Nu har jeg opgraderet alt, hvad der er. Okay, hvad kan man så opgradere? Jeg har 211.000. Hvad kan jeg så købe? Er der sådan noget spændende efter det? Ja. Så kommer man ind her, hvor der også er fuldstændig topt. Topt. Så går man ind, og så opgraderer man lige de her to, hvor det kun er 10-10. Ved ikke lige hvorfor. Og så opgraderer man alt det her. Bom, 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 bom. My room. Der er ikke en skid, man kan lave her. Det er bare design. Så køber man den der, som der gør min drage. Den bliver opgraderet, så den bliver en lille smule stærkere. Okay. Nyt våben. Det er det, som jeg har. Det er det der. Det er det allersidste våben, som man kan få, hvis man ikke vil købe det her. Så det koster 500 Robux, og den ser da super, super sej ud. Selv slet ikke det. Men det er digitalt. Du kan spille det her i 3 dage. Så er der ikke mere at lave, fordi nu så I, jamen nu er jeg ikke fuldt ud level up. Jamen Kasper, jamen så er der da det, som man kan gøre, så kan man da hygge sig med, at man kan level up med sin figur. Bare det var så vel. Nu flyver jeg lige herover. Speed. Sådan der, så er jeg. Det her er den sidste del af spillet. Jeg kan købe det her våben til... Nå, jeg kan købe det allerede. Nej, den koster... Jo, jeg kunne købe det! Der står ikke 700, der står 110. Nu har jeg det absolut bedste våben, som der er i spillet. 100%, den her. Jeg skal lige opgradere den. 141, hold da op. De har ikke engang givet... lave en eller anden skjold, som man ikke kan flyve der ind. De har været så dovne. Jeg kan godt lide designet. Designeren er rigtig, rigtig godt. Musikken, den er ikke eksisterende. Nu kommer jeg til at gå ind her, men det er lige meget. Jeg går bare ind her. Okay, hvis den kan lade være med at hoppe frem og tilbage. Det her spil, hvis I selv spiller det her spil, så vil jeg utrolig gerne vide, hvad det er, som gør, at der er. Hvor mange er der? Nu ser jeg lige nu er der 14.000 spillere, der spiller der. 14.000 spiller det her spil lige nu. Jeg vil gerne have en forklaring på det. Spøgelser. Okay, næste rum. Okay, ej, level 20, hvad gør jeg? Jeg flyver over. Ui, okay, hvad er det her? Badvinger. Det er Perry. Den der fra Phineas og Ferb. Okay, hvad er der så? Så kan jeg komme længere op. Øj, det er det allersidste det her. Det var det, som jeg sagde. Det var det allersidste det her. Altså, de har ikke givet at lave noget som helst. Og den her, den koster 400 Robux. Alt der er så mange ting. Jeg ved ikke lige, hvad det der Dragon Temple er. Deep Forest, det ved jeg ikke lige pt. Jeg tror faktisk, det er dem, som jeg kommer ind i, når jeg stiger leven. Det her spil, det er så kedeligt. Hvad for en stjerne vil jeg gerne give den? Jeg vil gerne give den 1 ud af 10. Med, hvad jeg synes, der er godt og skidt. Som sagt, så kan jeg godt lide designet. Jeg synes, det er rigtig, rigtig flot. Udover at alle de andre, som jeg har spillet, noget som minder det her, så er det her absolut det flotteste, som jeg har set. Det er rigtig, rigtig flot design. Jeg kan godt lide det her. Jeg kunne godt bruge, der var noget mere med våben eller andet. Jeg kunne godt bruge, der var bosser, hvor man kunne samarbejde med de her 5 spiller, som man sagde til sin kammerat, hey, vi skal klare den her boss, fordi så får vi en eller anden speciel. Okay, det gør vi. Det vil gøre, at det, jamen, så vil det her faktisk være en sjov spil, fordi om en måned, så tror jeg ikke, det her spil, det er sjovt længere, fordi der er ikke mere, man kan lave, når man først har opgraderet alt, hvad der er. Så jeg vil give den
4. 4 ud af 10 vil jeg give den. Der mangler så meget mere, også fordi man kan genføre det på 2-3 dage. Jeg genførte det allerede, eller det passer så ikke, jeg har ikke spillet det i 3 dage, jeg spillede det i 2 dage. Men det er fordi, jeg har brugt klikker ting, hvor det hele det skulle gå lidt hurtigt. Men det var da også det eneste, at det jeg skulle. Det var, at jeg bare skulle tjene penge. Så dem, som der spiller det her som normalt, de skulle bare gå rundt og decideret bare trykke på en knap sådan her og gøre det her i hvert fald 8 timer. Nej, 12 timer. 12 timer skal I gøre det her. Fordi så har I penge, som I får ikke engang særlig mange penge ud af at slå på de her. Prøv at se her. En. Jeg mister en. Det gør jeg på alle monstre. Selv med den, som der er den stærkeste af dem alle sammen. Nu klipper jeg lige, så I selv kan se. Godt, nu er jeg her ved den sidste igen. Prøv at se her. Nu, jeg har 220. Jeg mister 3 HP. Og den er i level 30. Level 30 mod en level 13. Nu prøver jeg at slå. Og jeg skader 41. Altså, det her spil, de fortjener ikke, dem som har lavet det her spil, de fortjener ikke jeres penge på nogen som helst måde. Det er så dovent lavet. Så gå væk fra det her spil på altænkelige måder. Det er bare det, jeg prøver at sige. Det kan godt være, at jeg bare lyder som en gammel mand. Skriv ned i kommentarfeltet, og skriv hvad for nogle spil, I synes, der er gode. Og så vil jeg kigge på det. Så ja, tusind tak fordi I så med. Håber på, at I kunne lide ideen på det her. Jeg stopper hvert fald 100% røvsygt. Så vi ses til næste gang. Farvel.